Den er hun med inde og præstere. Har du set min lille? Min lille? Den er fedt. Ja, stop. Så leger jeg snortop. Så fedt. Afdeling. I den sammenhæng har vi sat kanon nummer 64 først. Vi lægger vores Kokio og vores konjak fra Algerfor Andreasen i Ræsbruch. En række tiltag med følge. Vi kunne godt lige trække et skridt af, vi fik dem vendt lidt omvendt, og det kan vi jo forklare os ud af. Så bare trække følge et skridt frem, så man lige har en chance for at se det. Det er nemlig en lille fornøjelse at se linjerne og harmonien, der i følge, synes jeg. Der er for det første udtryk. Det er vældig lille stykker med sammensat, hvor harmoni og markering går op i en højere enhed, og det lyder let, når man siger det sådan i en mikrofon. Det er straks lidt sværere i praksis, og derfor synes jeg også, det er rart at have muligheden for at demonstrere, hvordan det er, når det nærmer sig det optimale. Det er virkelig et tiltag med kropsbygning, og helheden fremstår særdeles elegant og velmarkeret. Der er gode, harmonisk sammensatte og velmarkerede kropsstykker, som allerede nævnt. Passende ført fundament. Vi kiggede jo lidt på hovene derude på fast grund tidligere på dagen. Og førheden omkring fundamentet og ledmarkeringen er rigtig fin. Og hovene virker sådan, som om, at det kun er middel kvalitet, hvis man sådan skal generalisere det lidt. Det er jo sådan lige ved at flække lidt, og der er også korrigeret lidt. Vi håber, det retter sig hen ad vejen. Der er en ret god skridt til den trav og en god galop. Alt i alt meget tiltagende og velproportioneret, og derfor har vi også stukket den tital i 20. Syv fundament, 8 i bevægelser i hele sengtrykket, men de typemæssige forhold, som jeg har sådan antydet i beskrivelsen, de er meget tæt på det optimale for os at se på nuværende tidspunkt. Vi håber, vi fortsætter i videre udvikling. Tak og tillykke.